besøg af Benny Rasmussen. Og Benny, tillykke med førstepladsen. Tak skal du have. Og Benny, hvad tænkte du på, da du skrev sangen? Vil du have et glas vand? Nej, tak. Jeg mener altså din sang. Vil du have et glas vand? Nej, tak, siger jeg jo. Ja, okay. Men den sang, du har skrevet, Hvad for en sang? vil du have et glas vand? Nej, tak, siger jeg jo. Jeg vil ikke have noget vand. Undskyld. Men du har jo skrevet en sang, der hedder, vil du have et glas vand? Nej! Tak! Det kan godt være, at vi ikke kommer så meget videre med det her interview. Jeg tror bare, vi siger tak til Benny Rasmussen. Tak, fordi du kom. Selv tak. Det gik det meget godt. Er det allerede slut? Jeg er jo kun lige kommet. Jeg fik jo næsten ikke sagt noget. Jo, det er fint nok. Det er rigtig smalt og fint. Okay. Men kan man få lidt at drikke, inden man smutter? Et glas vand eller noget? Så er det nok. Så er det ud med dig. Ja, så bliver hun skidesur. Så bliver hun skidesur. Så bliver hun skidesur. Og tusind tak for det.